Sølvpapegøjerne. Vi kender hinanden fra Færøerne. Mig og Birgitta har lavet gymnastik sammen, siden vi var små. Altså, mig og Janus er lige gamle, og hvis man er lige gammel og kommer fra den samme by på Færøerne, så kender man nok hinanden. Jeg tror, færinger generelt går meget ude i naturen, fordi vi har lidt anderledes natur, hvor det giver noget at gå en tur i fjellene. Det er meget vigtigt, at vi vinder Team Ninja Warrior, for vi er det eneste hold fra Færøerne, så vi repræsenterer det hele land, og vi er hele Færøerne bagved os, så det betyder rigtig meget. Vores team har det, der skal til på grund af vores baggrund, og så er vi bare de bedste. Der er altså ikke mere at sige til det end det. Vi vinder Team Ninja Warrior! 1, 2, 3, fire!